ellers der kommer ikke rigtig mennesker. Okay. Jeg har sådan en. Jeg skal lige rykke lidt tættere på. Ja, så står vi. Så I kan høre, hvad jeg siger. Ja. Når morgenlyset bryder ind, når natten strømme svinder hen, og livet synes godt igen. Det var bare det ene, ja. Jamen det er så vildt, vi er. Rundt omkring Hammerbakker. Dengang der var træerne ikke så høje. Tag om den brede vej, der fører til fortabelse, om den smalle vej, der fører til livet. Og det er dit ansvar, hvilken vej du vælger at vandre af. Og det er så fra Matthæus 7. kapitel. Hvor snæver er ikke den port, og hvor trang er ikke den vej, der fører til livet. Og nu kommer til det ord fællesskab. Og det er en god og nødvendig modvægt mod en verden, der mere og mere fokuserer på mig, hvad jeg kan, og hvad jeg kan få, frem for hvad mit liv skal rumme fællesskab. Ja, vi har før været heroppe om vinteren, hvor der har været frossen, og hvor jeg har set nogle bedsteforældre, der har ladet deres børn gå ud over det der ude til. Og det fatter jeg ikke, de tør. Men jeg har ikke hørt om det er sket. Lige nu er det jo mest birk, de kan se derude over. Hvis man kommer tidligere på året, så er det hele hvidt af... Nu sagde jeg det lige før, Bjarne. Fordi vores søn og svigerdatter skulle til noget heroppe. Der var vi heroppe og drikke kaffe med dem. Og så den går af vejen her længere hen, der ser vi en bobord. Så det der, jeg tror den mindste var 3 år. Vi var meget, meget spændt, fordi vi kunne løfte den. Den sad bare op. Så lagde den hovedet op, ikke, så vi kunne se den. Men ellers, det er den eneste gang, jeg har set boborden oppe i skoven heroppe. Den er jo lige inde i. Den er jo lige inde i. Den skov der er mange. Og det var da også hjemme, hvor vi boede, lige ude på vores have.
Det plukker vi rigtig mange af alle mulige forskellige arter. Men herhen der har vi plukket blåbær i stor stil. Den her, den er til skrald. Og I må selv bestemme, om I vil lave hotdogs, eller bare vil, hvad I vil. Det gør I selv. Hvad I vil, det gør I selv. Det lå også på enden af vejen. Ja. Hele dagen står problemer med det, og dagen efter, den kommer, der kunne de trække noget ledning igennem, tror jeg, han havde lagt. Og så kommer det til at være og kobler det ind i huset. Du ikke det mere hårdt arbejde? Ja. Tak fordi du kom.